Kasper, hvis du skal sige din største oplevelse i fodbold, hvad er det ved? Jeg havde mange gode oplevelser med Helsingør. Det var sådan en generelt en opadgående kurve hele vejen. Fra da jeg kom til oprykning til anden division, eller oprykning til første division. Og også mange gode sæsoner i anden division inden da. Ja, så det er sådan det mest positive. Så er det selvfølgelig stort med sin første Superliga-kamp og så videre. Men ja, det er nok det, jeg husker det bedste positive fra. Nu boede jeg jo i København, så det at skifte til Randers og skulle bo i Randers, det var lidt en omvæltning. Ja. Jeg vil sige, at Randers har fået et lidt blakket ry, og det var ikke så slemt, når man kom derover. Men der er selvfølgelig stor forskel fra København til Randers og hvad byen tilbyder. Men ja, det var nogenlunde. Det var fint. Ja. Må vi spørge til lokken? Ja. Jeg tænkte, du, den er blevet spurgt en del om. Ja. Mange har spurgt mig, sådan, hvordan kan det være, at du har den? Jamen det er noget, jeg har fra min mors side. Okay. Hun har den faktisk samme sted, men vælger så at farve den. Ja. Og ja, min mor har den, og så havde min morfar den. Også præcis samme sted. Okay. Og min mors bror. Så det er sådan derfra. Det er bare gået igennem. Ja, præcis. Og ja, i starten kunne man ikke se det, der var mindre, der var meget lyshåret, men med tiden er det jo blevet rimelig synligt. Jeg vil sige, det er tit nogen, der kigger sådan hen over hovedet på den. Det er det, jeg lægger mest mærke til, fordi de netop kigger på totten og sådan noget. Det er sådan det, der sker mest. Jeg ved ikke, om der er noget vildt. Jeg synes generelt, folk er søde og rare. Men jeg tror, det hårdeste for mig, det var, da jeg skulle gå fra ungdomsfodbold til senior. Der fik jeg ikke kontrakt i den klub, jeg nu var i, og skulle selv ud og banke på døren og få lov at prøvetræne. Da jeg var i det, synes jeg egentlig ikke, det var specielt hårdt, men når jeg tænker tilbage på det, var det jo en periode, hvor jeg ligesom skulle selv ringe rundt og tilbyde mig selv, og det er måske ikke altid lige det nemmeste, men det gjorde så, at jeg kom til Helsingør, og den vej igennem er det jo gået fint siden da. Men altså, det er jo alt det der med, når man ikke spiller, det har jeg jo selv oplevet det sidste halve til hele år i Randers, hvor det har været lidt stille med spilletid. Det er jo aldrig sjovt, men det kommer man heldigvis videre. Jeg er jo gået lige over på DTU, hvor jeg har studeret ingeniør. Og der har jeg læst til bygningsingeniør. Okay. Og blev færdig lige inden jeg blev solgt til Randers. Og så den sidste, det er om, kan man få krampe i knæet, er jeg blevet spurgt om. Det kan man måske. Det kunne du godt tyde på, jeg fik sidst. Ja, det var en lidt speciel skade. Eller hvad man nu skal kalde det. Ja. Ja. Jeg synes, jeg overhørte, at du sagde, at du prøvede at have krampe i en muskel, du ikke vidste, du havde. Ja, det er tæt på. Jeg har aldrig prøvet noget lignende, men jeg kom jo på banen igen, så det, jeg holdt 90 minutter. Det var pludselig 5 minutter på sidelinjen, men det var fint.